Hvis du har så meget indhold i dine celler, at der ikke er plads til, at de kan bevist i kolonnerne, så, har du, så kan du have mulighed for at gøre dine kolonner bredere, lige så vel, som du kan gøre dine rækker højere. For eksempel her i kolonne A, der kan jeg se, at, jeg, at teksten er koldt lidt af, så jeg kan jeg simpelthen gå op og stille mig mellem A og B op mellem mine overskrifter, og så kan jeg simpelthen trække til, at jeg netop kan se det hele. De steder, hvor du får sådan nogle, øh, havelover eller sådan nogle nummer-symboler, så er det simpelthen fordi, at igen, at kolonnen ikke er bred nok til at vise tallet. Det er fordi, der et tal i cellen. Og der kan jeg simpelthen også gå op og trække mellem B og C, og så kan jeg gøre kolonnen B lidt bredere. Det samme kan du gøre på rækkerne. Lad os nu sige, at række 1 skal være lidt højere. Så stiller du med køren mellem række 1 og 2 ude på numrene, og så kan du simpelthen trække, og så kan du gøre række 1 lidt højere, så du kan se alt indhold i række 1. Et lille fif, det er, at hvis du gerne vil indstille flere kolonner til den samme bredde, så i stedet for, at du sidder og trækker i hver eneste kolonne, for når du trækker en kolonne, så kommer der sådan et lille nummer ovenover, hvor du står, hvor bred kolonnen er. Og det kan være svært at ramme det præcis det samme nummer i den næste kolonne. Det kan man sidde og bruge rigtig meget tid på og, og, og fedte lidt med her. Ikke? Så det du kan gøre, det er, at du markerer alle de kolonner, der skal have samme bredde. Og så trækker du bare i bredden på en af kolonnerne til en given bredde, og så vil de resterende markerede kolonner automatisk få samme bredde som den, du har trukket i. Så et lille smart fif til at få samme bredde på mange kolonner på en gang. Hvis du har større lister, og du kan ikke se alle rækkerne på skærmen, og du gerne vil tilpasse kolonnebredden til den længste tekst, der er en given kolonne. For eksempel her i kolonne B, der har en masse navne, og de, der er mange navne der er så lange, at de ikke kan være i kolonnen. Men problemet er, at jeg kan ikke se, hvor er det længste navn henne. Det kan jo være nede i række 500 eller 5000 eller, eller andet. Så derfor kan jeg godt gå ind og autotilpasse kolonne B, og det gør jeg simpelthen ved at klikke lige mellem B og C, så er det kolonne B, jeg er ved at autotilpasse, og den måde jeg gør det på, det er ved at dobbeltklik så når jeg dobbeltklikker, så finder Excel selv, selv det længste navn, og så tilpasser den kolonnen, præcis så det navn kan være der, som alle de andre navne. Så det er altså en smart måde at autotilpasse sine kolonner på.